Så hvad sker der i lorteboligen, tænker I nok? Og ja, man kan jo så sige, at lorteboligen, altså det har jo fået en helt ny betydning. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Er I parate til at se, hvad jeg snakker om, eller? Ja. Det er så derfor, at der ikke er kommet video op endnu. Og ja, man kan sige, at lorteboligen har taget nye højder i at være lortebolig. Herover har vi min arbejdsplads. Så ja, hvordan jeg skal få lavet videoer her i weekenden, det er jo sådan set lidt af et godt spørgsmål. Men det hele startede jo som sagt med skimmelsvamp nede i hjørnet. Ja, nu kunne man jo så lige så godt forordne det hele på med det samme. Det har jeg jo så fortrudt 100 gange, så lige at se, hvor træt jeg ser ud. Altså, jeg kan slet ikke engang overskue, hvilken dag det har været. Og oven i købet jo, som sagt, så, hvad hedder det, jeg havde faktisk prøvet at lave en video, hvor jeg sad ude her Andersen og hældte vand ud af ørerne, som for et godt ord. Det er jeg jo rimelig god til, kan man sige, og drama queen, det er lige mig. Men på mandag i hvert fald, der kommer tømmeren, og han skal så pille gulvet op, noget af gulvet. Og så skal der lægges noget nyt gulv. Og det kommer ligesom ikke til at passe med det gamle lortegulv, så nu må jeg så betale for at få slebet hele stuen. Plus at alt det der, som der jo ikke er skimmel på, det kommer jeg jo også til at betale selv. Ja. Og tandlæge på onsdag med knækket tand. Så min bankkonto, den kommer også til at nå helt nye lavmål. Altså, ja. Så jeg ved det ikke, altså, hvordan jeg skal få lavet videoer her i weekenden, om ja, det kan jeg overhovedet ikke overskue. Altså, jeg skulle i virkeligheden ud og lave millionbøf om lidt, altså, der kommer varer for nemlig. Hvad har de tænkt sig overhovedet? Så ham maleren, der har gået og ordnet alt det her, han er gået, og den rigtige maler, han kommer vist tilbage, for ligesom at bære nogle ting ud og sådan noget, og så må jeg jo lige høre om, ja, fordi jeg kan jo nok godt fjerne plastikken over skrivebordet her i weekenden, hvor de ikke er her. Sådan så jeg kan få lavet mine videoer. Men det bliver godt nok ikke hyggeligt at være herinde. Og fuck, hvor det stinker egentlig, når man får taget sådan noget tapet ned, ikke? Der bare har siddet her. Altså det har siddet, jeg har boet her i 18 år, og der har det jo siddet her i lang tid inden. Så det er bare sådan, ja, jeg kan ikke overskue det. Så det er sådan, jeg har lyst til at lave en mode lige nu. A few moments later. Men nu har jeg fået varer for nemlig, og det vigtigste er i hus. Altså to stykker, og det kan jeg lige så godt give med det samme. Når man er udsat for så meget pres og stress, så er det den eneste medicin, og sådan er det. Så ja, nu skal jeg lige pakke varer ud. Der er lidt rigeligt, kan I nok se, og mere til. Og så skal jeg lave mig noget millionbøf, fordi det er et dejligt comfort food. Og så kan det godt være, at jeg barrikerer mig under min dyne med et eller andet. Selvfølgelig min risalamande. Og så skal jeg nok selvfølgelig lige love, at denne her video, den også kommer op. Og så må I undskylde, at den er lidt træls, og I må undskylde, at jeg kan ikke huske, om jeg har sagt det en gang, men det giver sig selv, at det næste stykke tid vil mine videoer være endnu dårligere, end de plejer at være. Så er jeg ligesom advaret. Og I forstår også godt, at I ikke kan sige noget til det. Og I skal unsubscribe på grund af det. Altså, det vil jo være strengt. Så, men prøv lige en gang at tænke på, hvor godt det bliver, når de er færdige med stuer og med soveværelset, og I kan se, hvordan lorteboligen forandrer sig til noget lidt mindre lortet, end det er nu. Altså, så ja, og så har man jo også sådan lige lidt mulighed, som sagt, for omgang med mænd. Altså, for eksempel i dag har der været to malere her. På mandag kommer der en tømrer, og jeg skal tale med ham over på ejendomskontoret, og ham over på ejendomskontoret i midtpunktet har sagt, at han gerne vil holde sig opdateret. Så
Så på den måde kan man vel godt sige, at jeg så har været en slags forhold i år. Altså, ja. Altså, man må se tingene fra den nye side, og det er ikke noget, jeg er god til. Men jeg er så tæt på at nedsmelte, så I ikke fatter det. Det kan godt være, at jeg laver sjov her og ting og sager. Men bare tanken om, at min stue, den ligner et bombekrater, og på mandag, der river de gulvet op måske, og skal ordne det. Hele gulvet skal slibes om, hvor skal min sofa og alt muligt være imens. Og på onsdag, der skal jeg til tandlægen, og det tør jeg ikke. Så ja, jeg føler ligesom, at vi er tæt på afgrunden. Og hvad kan jeg gøre andet end at vlogge om det som en ægte YouTube-star? Altså, og ærligt talt, hvor er det strengt, at jeg skal bruge så mange penge på det her. For nu troede jeg lige, at jeg skulle til at ud og købe store tasker og solbriller, fordi vi næsten har nået 500 følgere her på YouTube. Og ja, altså, hvad bliver det næste? Man kan selvfølgelig sige, at nu behøver jeg så ikke at flytte til New York eller et eller andet, fordi jeg har fået det totalt autentiske industrielle look ind i stuen. Så ja, hvad skal jeg sige? Bolle fra Koberg havde jeg nær sagt, men det kommer jeg aldrig til at sige igen, så undskyld for det. Men vi skal lige til at skære lidt løg og gulerødder, og det kan jeg godt lide i min millionbøf. Jeg laver millionbøf, som min far han lavede den. Hvis det er noget, I gerne vil se en dag, så kan I jo sige til, så kan vi lave det i skodkøkkenet. Jeg har også en idé om, at jeg skal lave lidt mad sammen med jer på søndag, men jeg skal have gæster. Så til middag hos Jeanette Veronica i det industrial design inde i stuen. Jeg ved ikke, hvordan det skal ende at gå, men i det mindste så er det en amerikansk ret, vi skal have, så på en måde passer det vel. Men jeg løber for nu, og altså, undskyld for virkelig dårlig content i dag, men altså, I får i det mindste lidt af mig. Altså, og, altså er det ikke også sådan, at man holder sammen i medgang og modgang og det hele? Og ja, så hvis I skulle stå og mangle, kan man sige, nu går jeg lige fuld prostitute igen, så hvis I skulle stå og mangle nogle kopper eller t-shirts med alt mit print på, så husk at besøge min shop og bestil noget, eller gå ind og blive Patreon på min Patreon side, og der er link nede under, så det er faktisk rimelig nemt, så donerer man lige vup til 35 kroner cirka, som svarer til en kop kaffe eller et eller andet. Eller jeg ved ikke, hvor mange jeg kan vel ikke engang få stoffer for det nede på hjørnet, så det er sådan set mere brug for lige nu. Det ved jeg ikke. Så kan godt være, at I skal donere lidt mere end 35 kroner, hvis jeg skal til at ryge på rygeheroin eller sådan noget. Men så ja, og så har jeg jo så den der nyhed, som jeg vil lave en hel video om for sig selv, og det er sådan lidt irriterende, at den ikke er kommet op. Men det er jo faktisk muligt nu at bestille min nye, eller min genfødsel af min første dagbog, PS, Drenger til flødeskum og diller, den ligger faktisk på Saxo nu, klar til at I kan købe den. Og det har jeg ligesom lavet en video om. Og den er bare ikke færdig, og jeg kan ikke uploade den. Så det hele er irriterende lige nu, så lad som om, at I ikke har hørt det her. Når det er, den video endelig kommer op, skal vi ikke bare sige det? Godt så. Nu er vi dem, der er smuttet, så hej. Kan du danse med mig?